Hjælp, min valp den bider. Det har du sikkert hørt før, og det har du sikkert prøvet at opleve. Og ved du hvad, det er helt naturligt. En valp den bider og undersøger med munden, og det gør den fra den er 4 uger gammel til den er 16 uger gammel. Så når du får den hjem, når den er 8 uger gammel, så har du bare rigtig, rigtig travlt med at lære alle mulige andre ting i de 8 uger. Altså der går fra 8 uger til 16 uger. Det har du travlt med. Det er jo lidt underligt at sidde og lave den her video med Charlie, som er, han er lige rundt et år. Og han er jo ikke en valp, men han er en ung hund jo. Men han har lært det, fra han var lille. De lært og lært. Han har tillært sig nogle flere ting, som gør, at det er interessant at bide. Fordi det er jo interessant at bide, et. Fordi enten så er det fordi, at valpen den undersøger, og det gør den. Men den finder også ud af, at vi kan lege på den måde. Og så er det kun et spørgsmål, om du finder ud af, om du vil lege din lege, eller du vil lege på en anden måde. Og når jeg siger lege på en anden måde, så er det fordi, vi kan træne, og vi kan lave ting, og så er det bedre, kan betale sig, at det er, at de ikke bider i vores hænder, bider i vores bukseben. Et. Hvor i ligger fejlen? Fejlen ligger i, at det er, at du giver den hænderne. Dine hænder, de har ikke fået en værdi andet end bare leg. Så når du rører ved hunden, så bider den dig i fingrene. Det vil den gøre ved valpene, eller sin mor, eller andre hunde. Det er sådan, den er sammen. Så hvis du bare stikker dine lapper ned til hunden, medmindre den er super træt og egentlig bare ligger, så kan du ikke æde den. Fordi så står den, åh, du ved, vi skal lege, og vi skal tænke og sager. Men så må du gøre dine hænder værdifulde jo til noget andet. Og det vil sige, at den skal have et alternativ til de her hænder. Hvis ikke hænderne skal være noget, vi bider i. Hvis ikke din bukseben er noget, vi skal bide i, når du kommer gående. Charlie bliver, kom. Sæt. Hvis ikke at buksebenene skal være noget, du bider i, når jeg kommer gående, men så skal du træne noget andet. Jeg skal lige sige, hvorfor det er gået galt. Det er gået galt, fordi det er, at du gør det her med hænderne, og du ikke gør et alternativ. Og det vil sige, det jeg gør, det er, at jeg lærer valpen allerede fra den 8 uger, at de her hænder, det kan betale sig dut på dem, altså ikke bide i dem. Nu skal I se her. Sådan der. Sådan der. Det kalder vi for et target. Det er vores øvelse nummer 2. Men prøv at høre, det kan de godt lære allerede, når de er 8 uger gamle. Så er vi i gang. Og så er kæleøvelsen, det er også en vigtig ting, men den kommer jeg tilbage til. Men det er en af fejlene, det er det her med hænderne. Så derfor skal vores hund få et alternativ til vores hænder, at den eksempelvis kan tryk på dem. Sådan der. Han trykker rigtig hårdt. Han synes, det er sjovt. Det er cool, ikke? Det er den ene ting. Den anden ting, det er en kæleøvelse. Og det gør man sådan her ved, at man egentlig sætter sig ned og siger, jamen prøv at se her. Her har du den her. Den må du gerne arbejde for. Og der laver vi øvelse 1, 2, 3, 4. Det kan de lynhurtigt lære fra, de er 4 uger gamle. Og der laver vi øvelse 1, 2, 3 og 4. I tre lag, altså i tre faser. Indlæringen og de to andre faser, som er scanningen og tålmodighed, sidde og scanne og vente og stimuli. Og så er det til sidst den her, ligesom han sidder og slapper af nu. Han sidder ikke, fordi vi er kommet ned i træerne nu, hvor det er, vi egentlig siger, nå, okay, jeg kan godt vente på den der, der er ro på, jeg ved godt, hvad det er. Men nu vil jeg vise jer, hvordan man kommer frem til det her med, at man egentlig giver det her med at røre. Det kan du gøre på flere forskellige måder, hvor det er, at det bliver dejligt med hånden, at du kæler mig. For det kan de jo også godt lide, når først de har lært det. Jeg har den her. Jeg stikker hånden frem, den anden hånd. Det er den, jeg gerne vil kæle ham med. Den tager jeg hen sådan her. Naturligt, han lige slikker på den, lige ser, hvad det er. Jeg kæler ham der under hagen. Lige så stille og roligt. Lige så stille og roligt. Ikke nogen hurtige bevægelser. Stille og roligt. Og så får han den der. Fordi jeg fik lov at sidde og kæle dig, så får du en godbid. Og jeg siger egentlig, at det er den her, du får, skat. Og hvis din valp hopper op efter den, så flytter du den bare op. Altså, indtil den så sætter sig igen. For du har lært at sætte. Hvis du er inde i vores academy og ser det, så har den også lært at sidde. Ikke? Det vil sige, at jeg tager hånden frem igen. Naturligt. Nu giver han så pot, fordi det kan han. Så den tager jeg lige væk. Fordi at det, jeg godt vil, det er, at han egentlig bare bliver kælet og får en godbid. Lige så stille og roligt. Ikke? Sådan her. Sådan kan man gøre det. Det kan altså betale sig, at jeg rører ved dig. Og det har vi fået nu. Det har vi fået på plads med ham omkring det her. Ikke? Også gør en anden ting, når det er, man står i øvelse 1 for eksempel. Charlie, kom. Øvelse 1, det er at stå her ved siden af mig, eller sidde her ved siden af mig. Så kan I se, når jeg tager min hånd over på den anden side af ham for at kæle venstre øre. Det er det øre, der er væk fra mig. Så tager jeg den her ned igen. Gør det på nøjagtig samme måde. Tager hånden ned, og hvis han snuser til den, nu tabte jeg min hånd der. Se. Hvis han snuser til den, så lader han bare gøre det, men står stille med hånden.
tror han, jeg tabte noget. Det gjorde jeg ikke. Så stille. Så er den der. Han undersøger den lige. Den anden, den er her. Så er den der. Så kan jeg begynde at kæle ham. Kan I se det? Så lad nu være at gå for hurtigt frem. Tag det nu stille og roligt. Så det her kæl, det får altså en helt anden virkning. Det vil sige, vores hænder. Vores hænder får en anden virkning. Charlie, dæk. Charlie. Dæk. Hvordan? Bliv. Vores hænder skal have en værdi på det her. Det er den ene ting. Det var hænderne. Så har vi jo det her med buksebenene, og den bider mig i buksebenene, og i ærmerne og alt muligt andet. Ja, men hvis du hopper i fælden, der hedder, jeg får en valp hjem, 8 uger gammel, og du så giver den en bold, som den kan løbe efter, de her knuder, de her tov med en knude i begge ender, som den kan ruske i og alt det her, men så er du allerede i gang med at træne den, og træne bukseben, bide i bukseben, bide dine ærmer, og det er den måde, I leger på og er sammen med, ikke? Bli. Han gjorde det, da han kom nu her for, ja, det er ikke, det er 10 dage siden, ikke? Hvis du gør sådan her, nu beder jeg ham lige om, at han skal lade være. Bli. Men det her vil jeg bare sige, bli, kan jeg se. Ah, han har det lidt endnu, ikke? Kan jeg se? Kan jeg se det? Bli. Men jeg er i gang, jeg har trænet det. Også at det er, at den, når nu de har det, og din hund har fået det, så skal du trænes ud af den. Og der træner jeg jo egentlig, at det kan ikke betale sig at tage den her skat. Du kan godt se, at han har hoppet lige på den før, og det er jo fair nok. Fordi det er jo bare i gang med læringen i, at det her tov, det er altså ikke et, man skal bide i. Det er godt skært, sådan der. Så det er to ting, de er bare vigtige. Hænderne, og gør det allerede fra den 8 uger gammel. Og har du fået bøvlet, så kan du starte der, hvor du er, uanset hvor gammel hunden er. Men fordi metoden er fuldstændig den samme. Forskellen er bare, at din hund har lært det, hvis den er ældre, og den har ikke lært det, hvis den bare er 8 uger gammel. Der har den da bare medfødt, at den undersøger med munden og lærer og leger og alle de her ting. Men du kan vise noget andet, som vi gør her. Sæt dig ned, du ved, det ser sådan her ud. Giv mig en target. Ja tak. Så klikker jeg lige, når han trykker på min hånd, ikke? Så skal vi lige have tålmodigheden i ham. Derfor får han den ikke med det samme. De fleste vil sige, giv dem det samme. Nej. Jeg vil også gøre det her, han tager den roligt, ikke? Han hapser den jo før, ikke? Kan du se, der var han lige ved at få den, ikke? Jeg har den her, og viser ham bare, at jeg har den. Fordi den her der ikke. Sådan der. Og så gør jeg egentlig bare sådan stille og roligt. Easy boy. Sådan der. Så tager vi det stille og roligt. Og samtidig så kan du også kæle under hagen, ikke? Igen. Så det her trækkeleje med jeres tov, kast den evig og bold, og hunden selv skal have lov at lege med det. Jamen prøv at høre her. Det er derfor, du har problemer og udfordringer med din valp. Den bider dig i fingrene. Længere er den ikke. Det er iskoldt. Og har du børn, så er du bare, jeg vil ikke sige mere på spanden, men så har du bare meget mere arbejde, for så skal du også træne børnene i, og det skal de ikke gøre. Du skal ikke kun selv forstå det, og din mand eller kone skal forstå det. Nej, du skal også til lige pludselig lære dine børn, og det ikke er sådan. Men hvad gør man så i stedet for? Fordi der skal jo være et alternativ til, at det er, at hunden den gerne må lege. Jeg plejer at sige, hvad fejler slagterens kødben? Hvor blev det af? Nogle tykke ben, den ligger og tykker i. Noget stille og roligt, som den egentlig bare kan ligge og tykke i og lege med. Og tager den sit kødben og kaster det op i luften og leger med det. Jamen, så trækker jeg et smil på læben og siger, jamen, det var dejligt, skat. Hvordan det er? Og så trækker jeg et smil på læben og siger, nu leger min valp, nu leger min hund. Og det er da hyggeligt, det er da hyggeligt at se. Den skal bare ikke have det her konstante slående ihjel, fordi det er det, de gør, når de rusker det og alt det her. Og så kan den, det stof, der er på de her, jamen det er der også på dine puder inde i sofaen. Nogle har stofsofaer, så er der også sofaen, så får du spist armlænet. Så det er ikke det, du skal. Du skal begynde at træne de 6 øvelser med din hund i de her 3 lag. Det er altså 18 øvelser, og det kan din hund godt nå at lære, frem til den er 16 uger gammel. Det er 2 måneder. Du har langsomt travlt. Hold kæft, du har langsomt travlt. Du har travlt. Men du har også langsomt, fordi du skal ikke gå for hurtigt frem. Tag det stille og roligt. Det allerførste, jeg lærer valpen også, det er, at jeg tager den op. Nu er vi ikke kommet dertil, hvor jeg faktisk bærer ham og alt det her. Men det kommer jeg også til. Men det at tage den op, du ved, så er den der. Og så ligger jeg den her som en baby, som du vil gøre med en menneskebaby. Og så lader jeg den bare lige så stille og roligt at nulle, og så får den en godbid for det. Og det er også sådan, man gør. Så det her med, at det er, at din valp, den bider dig i fingrene, det handler om, at det er naturligt for valpen. Det handler om, at du skal give et alternativ til ikke at bide dig i fingrene. Og det gør du ved træning. Ved leg.
Leg er altså ikke nødvendigvis sådan noget her. Nej, leg er bare træning med struktur på. Det er leg. Og så bliver din hund træt og lægger sig ned og sover. Og der kan du så bære den op, og så kan du ligge og nuller den der. Og så lærer den det. Så det er sådan lidt snyd. Hvornår træner man? Det gør man 24-7. Man træner ikke 3 gange 10 minutter om dagen, eller sådan noget mærkeligt noget. Nej, man træner 24-7, fordi det er din opdragelse. Det er en måde at være sammen på. Ligesom du gør med dine børn. Dem træner du heller ikke kun 3 gange 10 minutter om dagen. Det handler om, at det er måden at leve livet på. Hvordan skal det se ud hjemme hos dig? Hvordan skal det se ud hjemme hos mig? Sådan som det ser ud hjemme hos mig, behøver ikke at være rigtigt for dig. Men så kan du træne på en anden måde, og det er jo fair nok. Men jeg vil bare derhen, hvor det er, at jeg kan stikke lapperne ned til min hund. Uden at den... Han kan godt lide det her, det er rigtig dejligt. Uden at den evige altid skal bide mig i fingrene, ikke? Det gider vi simpelthen ikke. Vi gider gerne det her. Så det er altså måden at gøre det på. Det er at få det trænet ind. Det var godt skidt. Ja, det var hyggeligt. Det kan du faktisk også godt få en for. Sådan der. Hvorfor? Fordi jeg kan godt lide hans adfærd. Så belønner jeg ham jo. Jeg belønner for al fed adfærd. Al den adfærd, jeg godt kan lide. Han ligger dernede på ryggen. Åh, det er hyggeligt. Han gør det garanteret igen, hvis jeg gør det. Hvis jeg flytter min hånd. Se, sådan der. Så gør han det igen. Og det kan betale sig, og jeg belønner ham på 2 måder. Jeg belønner ham ved mit fysiske nærvær, at vi er sammen. Og så belønner jeg ham på den anden måde ved egentlig at give ham et godbid. Sådan. Stille og roligt. Det er godt, dreng. Sådan det her. Og så træner jeg jo senere, når det er, at vi kan tale sammen. Senere, det er nu, fordi nu har jeg trænet ham i 10 dage. Det her med det her. At det skal man ikke tage. Kan du se, nu tager han det, ikke? Får han en godbid for? Fint. Det kan altså betale sig at lade være nu. I stedet for før, der kunne betale sig at gøre det, fordi du holder fast i det. Og så sætter du gang i trækkelejen. Glem det. Om forladelse. Men det er altså det, der er, det er det, der udløser, at din valp den bider dig i fingrene. Og nu har jeg vist dig alternativerne, hvordan du kan gøre det. Og det vil jeg super gerne se. Også inde i vores gæstebog, at det er, at I begynder at træne på den måde, fordi det er det, der kommer til at virke, og det er det, der virker, og det er det, jeg altid gør. Om hunden er valp 8 uger gammel, eller den er 3,5 år, jeg ligger, eller 5 eller 8, eller 1 år som Charlie, så er det det, vi gør. Hvis er dreng. Sådan der. Det er anerkendelse. Det der, det var bare en anerkendelse. Det var ikke en belønning. Det var, at vi er gode venner, og han får lov lige at lave den der. Nej, var der mange, der siger, at det er ulækkert, og det gider jeg have. Nej, så ved du hvad? Det er måske derfor, at jeg kan få det til at virke med hundene. For det er der, jeg sætter mig sådan set ned på deres plan, ned til dem og taler i hundehøjde, i stedet for at stå der og være en stor og blive lærermester. Undskyld sprog. Men god træning derude. Jeg glæder mig til at se jer i gæstebogen også.